Ja, god aften og velkommen til denne sidste ombæring af TV i teltet. Vi er endt i Vordingborg, og herfra skal i aften den andre møde Kian, gruppen Riffs, Tante Tillis fodvarmer, Bugtaleren Preben Palsgaard, gruppen Dumka, og over i Brægehjørnet sidder Niels Klovgaard. Som der blev nævnt i starten af programmet, er der byfest i Vordingborg med en række arrangementer og gæstekunstnere. Det er blandt bugtaleren Preben Palsgaard. Han plejer at være med hvert år, så det er snart en helt tradition. Preben Palsgaard er åbenbart på god fod med Vordingborg. Værsgo. Dag. Jeg vil gerne fortælle jer om Oscar. Oscar, det er min sko. Og vi har et lidt specielt forhold. Vi er nemlig meget nært knyttet til hinanden. Det vil sige, det er selvfølgelig Oscar, der er mest knyttet. Men på den anden side, så har vi også gået igennem både tykt og tyndt sammen. Det her er Oscars hjem. Her ligger han og slapper af, når han ikke er på. Hele mit forhold til den sko skyldes egentlig min niece, som holder meget i leje med min sko. Hun løber altid og forestiller sig, at det er en lille dukke, hun har med at gøre. Så en dag havde jeg for sjov lavet et par øjne til Oscar. Og det var faktisk den dag, at han fik sit navn. Han er faktisk helt menneskelig at se på, synes jeg, hva'? Tænk, hvis sådan en sko kunne tale, så kunne man jo få en masse spændende ting. At være eller ikke være, det er sagen. Oscar? Ja? Du kan tale? Nej. Det var ærgerligt, ellers så kunne du nok have fortalt en masse spændende ting. Ja, og når alle de gange, du har trådt i finalen. Okay, så er det måske meget godt, du ikke kan snakke. Jeg kan heller ikke synge. Hvad? Jeg kan heller ikke synge. Kan du ikke synge? Nej. Ja, så skal du heller ikke prøve på det. Det er da ikke første gang, jeg står på en scene. Hør nu her. Det er da noget pjat. Hvad skulle en af mine sko kunne synge? Der er en duft, jeg ved ikke hvad. Ved du hvad, du er faktisk ikke lige mit nummer. Nej, du har altid gået for små sko. Ja, ved du hvad, det var det, jeg tænkte på. Det er jo løgn. Jeg kan huske. Det kan jeg også. Du startede i sin tid i... Hansens skotøjsforretning. Ja. Det var rigtigt. Det var ham, der gik nedenom og hjem. Nej. Ja, man lukkede da forretningen. Ja. Hvorfor så det? Tolvvæsenet hentede han. Tolvvæsenet? Ja. Han solgte sorte sko. Jeg synes også, jeg kan huske, der var noget med dig og en lille damesko. Nå, hende den udringede. Ja. Hvorfor blev der altid noget mellem jer to? Nej, det gik ikke rigtig i svang. okay. Hun stak også snuden i alting. Ja, det er jo ikke så godt. Nej, hun skulle have haft en gang lak. Ved du hvad, nu er det jo slet ikke meningen, at vi skulle stå og snakke sammen. Nå. Så derfor synes jeg, at vi skal slutte af nu. Ja, jeg skal lige synge. Synge? Ja. Nej, det skal du ikke. Jo. Hvis du skal synge, ja, så skal det være en duet med den anden sko. Nej. Jo. Nej, det går aldrig godt. Hvorfor skulle det ikke gå godt? Nej, han er venstreorienteret. Denne dag forkaldes jeg, og således er min hær. Nu synger jeg en sang om dig og dine super ting. Hold i, hold i, hold i,
nu synes jeg, at du skulle komme herhen og sætte dig, Preben. For du kunne måske ikke helt høre, at du også sang samtidig med, men det gjorde du. Kan man bruge alting sådan til at lave abu-taler med? Det er jo klart, at der er nogle ting, der er bedre end andre. Altså ting, som har en eller anden sammenhæng med noget menneskeligt, er selvfølgelig bedst. Men der er der mange muligheder. Nu har jeg for eksempel hernede, der har jeg en gammel cirkusartist. Aha. En dresseret loppe. Aha. Han er opkaldt efter min svigerfar, han kan heller ikke sidde stille. Han hedder Lille Viggo. Viggo? Ja? Kan du høre, hvad jeg siger? Hallo? Viggo? Ja? Nu skal du bare høre, jeg har taget din trompet med. Oh. Lille en. Er du frisk til at spille på den? Ja, ja. Okay. Så prøv lige at... Hvis du stikker ned til ham, så... Så tror jeg, jeg kan finde ham. Han kan nok finde mundstykke i hvert fald. Hov, nu skal jeg lige have den til at stå rigtigt. Det er noget småtteri, jo. Viggo? Ja. Er du kommet ind i mundstykket? Ja. Okay. Kan du lige spille lidt for os? Nu skal du høre, vi skal lige have, vi skal nemlig lige spille sammen, så jeg giver lige en tone. Er du klar? Jeg skal lige have mundstykket. Ja, det er klart. Jamen, men nu var det jo så også en lille person dernede, ikke? Men der må vi blive et særligt forhold til de dukker, du har. Ja, man bliver meget nært knyttet til dem. Der er mange, der kender den film, der har været for nylig, hvor dukken tog overtaget. Og det er selvfølgelig lidt overdrevet, men man bliver virkelig nært knyttet til den, når man tænker på den måde, som dukkens karakter nu svarer til. Ja, vi andre går på den. Ja, det skulle jo gerne. Men det er det hele taget meget vigtigt at kende sin dukkes personlighed. Det er noget af det første, synes jeg, man som bugtæller skal lære. Og nu har jeg for nylig haft en erhvervspraktikant. Og ja, det er faktisk rigtigt. Og jeg havde sådan set overvejet, fordi jeg ved, du har gået og spurgt sådan nysgerrig til, hvordan det foregår. Jeg kunne godt tænke mig at give dig et lille kursus. Nej. Ja. Jeg ser det sådan, at det vigtigste for en bugtæller, det må være at have et forhold til sin dukke. Og for at have et forhold til sin dukke, så må man prøve at være dukken selv først. Aha. Og det synes jeg gerne, at jeg vil lade dig prøve nu. Skulle jeg prøve? Ja. Er du frisk? Er det i orden? Ja. De siger, vi må godt. Hvad skal jeg så gøre? Du skal bare komme her. Ud. Lidt tættere på. Se, nu skal jeg... Ja, det er nemlig rigtigt. Du skal nemlig holde mig i hånden. Og din opgave, den lyder ikke så svær, men det kræver lidt koncentration fra din side. Du skal åbne munden hver gang, jeg trykker dig i hånden. Og du skal ikke få om nogen lyde. Du skal bare slappe af. Åbne munden. Vi prøver lige en gang. Ja, det er mægtigt. Det minder om Danmarks akvarium, ikke? Se, nu vil jeg også godt bede publikum om at hjælpe mig, fordi I skal forestille jer, at Niels her er en lille dreng på 5 år. Og han har nypresset matrostøj på, og det er allerførste gang, han står på en scene. Og nu skal vi så have fundet en stemme til lille Niels, og du skal ikke sige noget. Det klarer jeg. Jeg håber, du er klar. Ja. Ja. Det var nu ikke lige sådan, jeg havde forestillet mig. Jeg havde tænkt mig en lidt dybere stemme. Nå. Nej, den duer da ikke. Sådan en mellemting. Sådan ligesom tyge-tysen derovre. Hey! Ja. Det er mægtigt. Se, nu synes jeg, at vi skal synge en lille sang sammen. Og jeg håber, at du ikke har noget mod det. Nej, det er godt. Hvad kunne du tænke dig at synge?
Er det din kendingsmelodi? Nå, ja, så tager vi den. Giver du mig en F-dur? Er det F-dur? Jamen, den er også god nok. Man kan vel ikke gøre for, at man har charme. Og regner ni til strå og frigner så fort. Der bliver for min skyld udstødt tobak. Ørerne her, lille Nits. Det var kun 2 minutter til, så længe kan du godt holde dig, ikke? Der bliver for min skyld udstødt suk i mange barme. Og der bliver drønterne i nang dit jomfruer. Du ligefrem vader rundt i hvide kvind. Ja, jeg tror, det er nemmere, så kan du godt tage tænderne ud, så længe det er helt i orden. Der bliver for min skyld udstykt suk i mange barme. Og der bliver drønterne i øng, dit jomfru. Du ligefrem vader rundt af hvide kvinde, ja, vi tager den en gang til. Og der bliver drønterne i øng, dit jomfru. Brøl, fordi man har en smule charme. Man kan da ikke gøre, for det kan det.